lige have en like til YouTube. Mit navn til Marcus Munk. Bedre kendt under navnet Munk 43. Spil og... ja, bare... Munk. Kan I kende mig? Så... ja, jeg spiller en lille bitte let's play. Jeg er på en ny her på kanalen. En sikker let's play. Og må jeg bare tænke mig at lave lidt sjov space. Fordi jeg er lidt ny, så jeg går ikke så meget op i detaljer og sådan noget lige for tiden. Så... Nu er det bare sådan, at jeg vil få det op at køre. Jeg har lige fået købt fraps, så jeg er pænt ny her. Jeg skal lige finde ud af, hvordan alle tingene dur og sådan. Og så på et tidspunkt, så kan jeg måske få nogle views og nogle subscriber. Men ja, den her video har jeg lavet som en intro, og det er faktisk simpelthen, jeg har tænkt mig at fortælle lidt om mig selv. Og så vil jeg prøve at uploade den her video til YouTube. Jeg bor i en lille by ved navn Støvring. Hvor jeg bor lidt uden for landet, nej, lidt uden for byen, på en gård, hvor jeg sidder bare her og gamer med min fine computer, og så sidder jeg bare og gamer dagen. Nej, det gør jeg ikke. Ja, okay, det gør jeg. Men så sidder jeg bare og laver nogle videoer og sådan nogle ting, og ja, så kan jeg begynde at lægge ind til YouTube og sådan noget, og så håber jeg, at folk vil se på, hvad jeg laver, og ja, håber at de nyder at se det, og håber at I nyder at se det lige så meget, som jeg kan lige lave det. Ja, men det her var jo godt nok bare en testvideo, så det bliver ikke så langt. Jeg tror, jeg stopper den nu her lige om lidt. Så håber jeg kan få nogle subscriber. Se snart igen, guys. See you.